I pokalfinalen på Rubberstrup Skole havde 5. klasse spillet sig i finalen mod 9. Under kampen udlignede 5. klasse. Men dommeren annullerede målet. Hvordan kunne det gå til? Jeg hedder Oda og går i 8. 5. klasse har hyret mig til at kaste lys over sagen. For at finde ud af, hvad der skete, dykker jeg ned i forskellige kilder og bruger kildekritik. På Rigsarkivets hjemmeside fandt jeg forskellige kilder om kampen. Kilder kan være mange ting, for eksempel fotos, aviser, filmoptagelser og mundtlige beretninger, bare for at nævne nogen. Hvor gode de er som kilder afhænger af, hvilket spørgsmål man stiller dem. Her er et foto taget før kampen med rektor Ronald, de to hold og pokalen. Pokalen antyder, at der var tale om en finale, men den er ikke en kilde til 5. klasse scoring og heller ikke til annulleringen af målet. Et godt spørgsmål til kilden er, hvilken kamp var det? Et dårligt spørgsmål er, hvorfor blev 5. klasses mål annulleret? Stod rektor Ronald tæt på? Det var ikke Ole, der fik det røde kort. Jeg stod helt tæt på og så, at dommer Dan... En af filmoptagelserne viser rektor Ronald. Ja, andre filmoptagelser viser, at han befandt sig tæt på 9. klasses mål under kampen. Derfor er rektor Ronald god at spørge om detaljer. Kurt, 5. klasse, var til stede under kampen. Eller i hvert fald noget af den. Det skal vi lige se nærmere på. Kurt har en ven, Peter, som først kom efter kampen. I en af filmoptagelserne fortæller Kurt Peter om kampens forløb. Nu skal du høre. Her kan vi se, hvor Kurt sad under kampen. Hvad var det, mon Kurt så af kampen? Artiklen i skoleavisen er også en kilde. Avisartiklens og dermed kildens forfatter er Tina fra 9. klasse. I forhold til avisartiklen er journalistens synsvinkel vigtig. Hvad kunne journalisten Tina se fra sin plads på tilskuerpladserne? Hvor opmærksom er Tina på kampen? Og ikke mindst, hvem holder avisartiklens forfatter med? Er Tina mon farvet i sin vurdering af kampen? Det er min Morten, som laver en super luftredning. På helt nært hold oplever spillerne og dommeren kampen. De er helt tæt på begivenhederne, og derfor er de vigtige kilder. Både Kurt og Tina oplever kampen fra tilskuerpladserne. Spillerne er tættere på de afgørende begivenheder. Her er spillerne og dommeren før kampen. Sygt sejt, at Ole svarer dommer. Er dommer Dan mon helt neutral? Jamen, jeg er helt neutral. Nu må det være på tide at høre, hvad et par af spillerne fra 5. klasse oplevede. Hvad siger Frida? Bolden var pludselig bare lige der. Og så scorede jeg. Vi kan også lige høre, hvad Erik Emil oplevede. Jeg så ikke noget. Min snoppe var gået op. Morten Målmand, han må da have set noget. Jeg så bare Ole, han havde fået et røde kort, og det forstod jeg ikke. Dommeren og spillerne har hver for sig set nogle detaljer, som er vigtige. Men det er alligevel nødvendigt også at gå til kilder, der kan fortælle noget om det store billede. Eller deres version af det store billede. I næste film finder vi ud af, hvad Kurt fortæller sin kammerat Peter. Kan Peter mon stole på hele den historie? Film nummer 3 handler om, hvad Tina skriver i skolebladet. Skal man tro på alt, hvad der ender i en avis? Til sidst samler vi de troværdige brikker fra de forskellige kilder. Forhåbentlig bliver vi meget klogere i film nummer 4. Vi ses senere. God fornøjelse!